Nej. Hey, yo, what the fuck? Sådan noget der er jeg dårlig til. Vi skal svinge fra kæde til kæde. Hvordan fanden skal man kunne komme derover, mand? Åh, kom i gang! Hvordan fanden skal man kunne komme derover, mand? Fuck! Okay, det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke ramme. Hvad fanden, den anden derovre, den har været åben hele tiden, har den ikke den derovre? Jo, det har. Nej! Fuck! Noget lort. Fuck, man! Hvad? Jeg kan lige... Og så skal du bare svinge frem og tilbage, så du får mere fart på. Ja, det er lige det! Ja, det er lige det, jeg rammer ordentligt. Nej! Jeg har glemt bolden! Nej, fuck nej, hvad laver jeg? Jeg var fucking tæt på, man! Du så det godt, ikke? Spider-Man! Nej! Jeg skal have fat i den! Rejst! Nej! Det er fandme da svært. Ja, det er det. Men jo, 100%. Altså, jeg tror faktisk, man kan spille helt op til 8 i det her. Det kan du også godt. Det er i hvert fald så mange. Nå. Fuck, man! Lige den her dag, samme svært, der har ikke hjælp, man. Ja. Og der er bare 100 forskellige baner. Fald nu på vej hen. Nå, det var her vi kom, eller hvad? Det er ikke et. Okay, godt. Fuck! Nej, jeg så ikke en hack! Hvad fanden? Damn, fuck, you motherfucker, man! Her. Det værste. Nej, nej! Oh, God! Let's go, buddy! Woo! Vi kan ikke få meget fart på, fordi vi ikke er så langt nede. Og alligevel så jeg kan slippe på dig nu her, og så ser vi, at du ikke kan flyve. Oh my God! Det er tæt på, jeg kan bare kramme den. Det kan være, vi gør. Oh my God! Oh my God, man! Holy shit, man! Hvad helvede? Det var vildt, det der. Ja, det siger du ikke. Hvor langt du kommer med. Jeg tror, det bliver nok foran jer. Og så har de købt en ny vogn også, som jeg kan lave gratis. Men de køber, så jeg kan lave den gratis op til lort for. Så nu har jeg en almindelig vogn, og så kan jeg bare lave den om til en lortesprød. Ja. Eller faktisk måske derovre. Over i toppen der. Den lille vogn, jeg plejede i sådan at bruge til alting, den kommer til at komme der. Ja. Fik vi et checkpoint herfra, det håber jeg. Det glem ikke. Ja, du ved så min fedt. Nej! Vi fik et checkpoint der, tror jeg. Gør vi det? Håber der også. Ja. Det her spil her, ikke? Det er så let. Paranoia. Nej. Jeg er op. Eller over, eller hvad fanden vi kalder det her. Men jeg ved ikke om det er fordi, så skal vi op derover. Ja, fedt. Jeg ved ikke, man kan. Jo, det kan jeg godt.
Nej. Oh my god. Fuck, det er svært det her. Det siger du ikke. Men vil du gerne spille noget fastmor senere? Ja, det kan vi godt, altså. Det siger du ikke, det er svært. Oh my god. Fuck. Vi fik waypoint der. What the fuck, man? Nej. Vi fik waypoint plus. Og så vi den vej. Vi skal... Der er en anden. Der er mand. Der er en stol. Skru mig lige. Jøp, mand. Nå, den har overlevet. Jeg kan ikke tage mig ned. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Nej. Den bare vi går på. Fuck, vi sidder mod. Ja. Nå, det er ikke for den her til at virke. Ja. Det er fordi, der mangler en måske. Ja, der skal også være en på den her side. Oh my god. Oh no. Ja, det her, det gør det. Nå, vi skal den op på den grønne der. Det er sgu bedre op, næsten. Ups. Så er vi i gang med at lave en nu, tror jeg. Hvad fanden får vi det lort? Den der er fedt, mand. Kom så! What the fuck, man? Jeg hader den her måde at komme ind på. Vi ses! Jeg håber, at vi skal hoppe nu, eller sygt nu. Flop. Rammerle. Seven. What the fuck er det? Vi er i top, mand! Botskamp, mand. Ja, du rykker i den der, så vil jeg ikke stå der. Du kan ikke hele, mand. Hvad skal jeg det? Ja, altså, vi spawner jo heroppe igen i hvert fald. Nej, vi skal være derovre. Okay, nu er det dropshot i siderne. Ej, det er løgn. Men du kan se, der er deroppe på den der platform deroppe, der er der... Den der... det er et helt... Nå, det er et helt nyt hul, det her. Vi skal have 2 af dem her for at åbne her. Måske kan vi... Ja. Nej! Jeg står fat i den! Hvor jeg er ikke død. Nå, det er det. Nej. Der er noget af dem der gør. Bare, hvad er det? Prøv at se, om vi skal sådan en her klippe. Hvad er det? Skal jeg være lysen? Jeg er klar. Jo, det er det, mand. Jo, det skal vi. Vi skal sammen gøre det der. Så er det ordentligt. Kom så. Kom så. Hallo. Bruger hele min kropsvægt for at falde i lavaen lige med, tror jeg. Kom nu op.
Op. Ja. Nej. Der fløj noget over der. Okay. Og så skulle jeg ramme den der. Okay. Nå, og det er fordi, den skal dreje herover. Og så skal du, når du rammer den der, så skal du derover og kravle på de der rør derovre, tror jeg. Den skal drejes. Det tror jeg, det er. Oh my god. Nej. Tag nu fat, og så lige... Oh my god, hvad det er, man? Den der rør. Og skal du dreje det mere? Skal du? Så fik vi en. Og det er ikke noget med at ned og lege med lava. Så prøver jeg at gå over og hente den anden herovre, hvis jeg kan. Kom nu tæt på, for helvede. Nej, ikke det der. Nej! Det var jo. Nej! Det var der måske. Det sidder vi ikke, det der, vel? Så prøver jeg til alle derovre. Jeg tror måske, at det... Ja, den er deroppe igen. No way. Ja, der. Skal du ikke trille? Tag med din højre og venstre hånd. Så den venstre hånd, det var bedre, tror jeg. Det er den side der. Det er da godt nok. Oh my god. Ja, sådan. Så er det bare den her. Hold vi hånd. Nej. Jeg skal fandme ikke det. Du holder i mit hoved. Get out! Oh my god, man! Jeg skal lige op her. Løft mig! Jeg vil, mand! Den anden hånd, mand! Det er faktisk... Nå! Så går den her vej. Kom hen, mand! Nej! Fuck! Ej, du overlever det galt. Det var sådan. Ups, no. Den er tøj. Ja, da. Den er her. Og det var godt. Jeg lander herovre. Whoopty. Så er det bare. Jeg ved, hvad der egentlig sker, når det kommer til at ske. Så flyder helt op. Ja, det er godt. Kan du lidt rønne ud? Det er drugs, man. Fuck sake. Du skal lige ramme. Oh my god, man. Den skal ligge på tværs. Nej. Fuck den, man. Så. Du har ikke lavet mig. Ned med den.
Prøv at ligge, hvor jeg kan slippe. Nå, ja, der skal du ikke slippe. Nej, nej! Du kommer og henter den nu. Okay. Nå. Nej. Nej! Hvad fuck kommer man derover alligevel? Du skal bare hoppe, mand. Jamen, det kan synes jeg, der også ret meget, jeg gjorde. Det glor bare, du tager lidt, mand. Du faldt bare ned. Ja. Det var godt. Hvor fanden er vejen hen? Og så her, sådan her gør man det. Okay, det kan godt, at vi skal holde den der ude. Hold lige. Kom der. Ja, der er det. Ja, kom så. Lige så forsigtigt ned, og så ud igen. Okay. Det går godt, lige skal ligge lidt over. Se der, easy. Ja, ja! Du lukker ikke den! Du lukker den selv, kan du. Det Okay, er der. Okay. Woo! Ja, ja! Ja, man! Nej! Ja! Wow! I vandt den! Woo! Der klarer vi den! Jo!